gerne bevise sætning 7.3, og det omhandler den første regneregel, eller det hedder de 3 regneregler. Og vi har valgt at tage udgangspunkt i første regneregel, men første og anden regneregel er sådan set det samme. Det eneste, der er forskellen ved, at det er plus og minus. Men som sagt, så kan de begge to, de kan foretage en ledvis integration, og det er jo det, der også viser, at de er ens. Og det gør vi således, at da vi ved, at store F er stamfunktion til lille f, og det samme er store G, det er stamfunktion til lille g. Og det er det, vi indsætter, og det er egentlig det, vi regner ud i vores regneregel. Så hvis vi går over og viser, vi har den første regneregel, og den opstiller vi, og vi starter med at udregne den venstre side, og der siger vi således denne sætning, hvor vi har indsat de små funktioner eller værdier og de store værdier, lille f og store f, og lille g og store g. Og så indsætter vi nu ledvis vores øvre og nedre grænser, og det vil så sige, at vi indsætter a og b. Og man indsætter altid den øvre grænse først, så vi indsætter b ind på x's plads, og det gør vi både ved store f og store g. Og så indsætter vi også, og så derefter så indsætter vi vores vores nedre grænse ind på lille f, eller på store f og store g. Så vi får denne funktion. Og så er det, man så kan flytte, så ophæver vi parentesen, og så er det, vi kan flytte a og b, så de står på samme side, så vi får store f, parentes b, plus store g, parentes b, og minus store f, parentes a, minus store g, parentes a. Og det er så, hvordan vores venstre side kommer til at se ud. Og så hvis vi så går over til vores højre side, som vi nu vil udregne, der har vi så vores funktion, der ser således ud, og der har man så puttet plus ind mellem dem, hvor vi stadig har de samme funktioner med lille f, lille g og store f og store g. Og her igen, der siger vi også, at vi indsætter ledvis vores øvre og nedre grænser, og det får vi så heldigvis, det skulle så gerne få den samme, som vi får over ved vores venstre side. Og det er lige meget, om det er plusset af midten, eller det sidste, eller først. Bare der er 2 minus og 2 plus, så kan vi se, at, at venstre side er lige med højre side. Og det var bevis for den første regneregel. Her ser vi en figur, som viser arealet for indskudsreglen. Ja. Og når f af x er kontinuær, så er der en sammenhæng her mellem stor f og lille f. Og den her regel kan vi kun bruge, når det ligesom er tilgængeligt. Og så er a mindre end c, som er mindre end b. Og nu vil vi så bevise indskudsreglen, altså sætning 7,4. Og her vil vi bevise, at arealet a til b er lige med arealet a til c plus arealet af c til b. Det vil altså sige, at vi deler den kontinuerte funktion, som vi så herovre, f, så vi får 2 intervaller, som er vist herovre, altså at vi har a til c og c til b. Og vi bruger nu definitionen af det bestemte integrale, hvor vi indsætter de øvre og nedre værdier, som så vi så herover i form af a, b og c. Så får vi den øvre værdi af c, og den nedre værdi, eller grænse, af a, som bliver fx dx plus den øvre værdi, eller grænse b, og den nedre grænse c, fx dx. Og så skal vi have integreret det. Og så får vi store f af x med øvre værdi c og nedre værdi a, plus store fx plus den, eller så har vi den øvre grænse b og den nedre grænse c.
Og så har vi altså fået det integreret, og vi har fundet stamfunktionen til lille f. Og nu skal vi så indsætte vores værdier, som er heroppe, eller på x's plads. Så nu får vi store f til c minus store f til a plus store f til b minus store f til c. Godt. Og så har vi det her med nu som det afsluttende, fordi at c'erne de går ud med hinanden. Og nu har vi så også kun intervallet a til b, som er det, vi gerne vil have. Og det kan vi så dermed har vi altså bevist, at intervallet a til b er lige med ikke intervallet a til fuck, jeg fucker helt op nu. Godt nok. Men vi har vist, at arealet a til b er lige med arealet a til c plus arealet af c til b. Og det er simpelthen det, vi ser herover også. Og dermed er der en sammenhæng mellem f store fx minus lille fx. Vi vil nu gerne fortælle lidt om differentialregning, og vi vil starte med at forklare, hvad differentialkoefficienten er. Og i differentialregning der handler det om at finde hældningskoefficienten til en tangent i en graf, og det er egentlig det, der hedder differentialkoefficienten, at man finder hældningskoefficienten til en tangent. Vi er nu kommet til andet trin i vores tretrinsregel, og her skal vi finde a, og a det er vores hældningskoefficient. Så vi har her a, og der indsætter vi delta f, og delta f det er forskellen mellem vores to y-værdier på den graf, vi havde til at starte med. Og h det er så forskellen mellem x-værdierne, den afstand, der var mellem de to x-værdier. Og her indsætter vi så for vores første trin h i anden plus 2x0 h, og det sætter vi jo så over h. Og da vi kan se, at der står h i anden, og der står h her og h her, så
kan vi prøve at sætte det ene, altså et h uden for parentesen, så vi får h, parentes h, plus 2x i 0, eller 2x0, over h. Og her kan vi så se, at dette h og det her h, det går ud med hinanden. Så vi til sidst får hældningskoefficienten a til at være h plus x, 2x i 0. Okay, vi er nu kommet til vores tredje trin af vores tretrinsregel. Og det er her, hvor vi skal bevise, at h går imod 0. Og hvor vi gerne vil finde frem til, at når du differentierer vores x i anden, så bliver det 2x. Og her finder vi vores grænseværdi af vores hældningskoefficient af sekanten fra vores anden trin. Altså vi tager det, vi fandt i vores anden trin, og indsætter i vores funktion her, så vi skriver lim som er vores grænseværdi, også det vi hedder h mod 0, og så indsætter vi h plus 2x0. Og når vi så finder vores grænseværdi af h plus 2x0, så har vi også fundet differentialkoefficienten. Og det vil så sige, at sekanten og, ligger oven i tangentlinjen. Og så kan vi jo også sætte f mærke x lige med denne funktion. Og da h som sagt går mod 0, så forsvinder det her h. Så vi til sidst får 2x0. Og det var jo også det, vi gerne ville nå frem til, at når man differentierede vores x i anden, så fik vi jo 2x, og det er det, vi har fundet her, hvor vi har fundet 2x. Ja, nu vil vi gerne definere begrebet stamfunktion. Og en stamfunktion til en funktion lille f er en funktion til store f, hvor det gælder, at store f mærke af x er lig med f lille fx. Og her kan vi så benytte den her skrivemåde. Store fx er lig med, så er det integraltegn, lille fx dx. Eller man kan bruge denne her, hvor vi igen har integraltegnet, hvor det lille fx dx er lig med store fx plus k. Og her er k er i det hele taget en vilkårlig konstant, i det enhver funktion af formen store fx plus k. Og så har vi altså også vores differentialkoefficient lille fx. Nu vil vi gerne uddybe definitionen af stamfunktionen ved at bevise sætning 6,1. Vi ved, at store f er en stamfunktion til lille f. Og dermed kan vi så sige, at vi har store f1 og vi har store f2, som er stamfunktioner til lille f. Og derfor gælder det her, at i et givet interval, at vi har store f mærke 1 til x er lig med lille f til x. Og så har vi store f mærke 2 til x er lig med lille f til x. Nu vil vi fortsætte med at bevise sætning 6,1. Og vi ved som sagt fra tidligere, at store f mærke 1 til x er lig med lille f til x. Og at store f mærke 2 til x er lig med lille f til x. Og så minustrækker vi så de her to fra hinanden. Det vil sige, at vi har store f mærke 1 til x minus store f mærke 2 til x er lig med 0. Og her differentierer vi så ledvist med differentientreglen. Og her har vi så differentieret ledvist, hvor vi har store f mærke 1 til x minus store f mærke 2 til x lig med store f1 til x minus store f2 til x og hele muligheden for et mærke. Og det er lige med 0. Godt. Når den her funktion den er lige med 0,
så vil det sige, at den er konstant, altså at det er en konstant funktion. Og en konstant funktion, som sagt er lige med 0, har, er en afledet funktion. Og det slutter på 0, og jeg ved ikke, hvad jeg skal sige lige nu, og det kan vi godt klippe ud, ikke? Forhåbentlig. Nu vil vi definere vores arealfunktion. Når vi finder stamfunktionen til lille f, så er det lige med arealet under grafen, det vil sige det her stykke. Og nu starter vi så med at definere vores arealfunktion. Vi har en kontinuert funktion f, som defineres i et interval a til b. Og det er det her interval, som vi ser her. Og inde i det her interval har vi et x, og det har en stor afhængighed af selve arealet, for det er ligesom en del af arealet. Og dermed har vores arealfunktion også en afhængighed til x, da den hedder a til x. Nu skal vi bevise arealfunktionen. Som vi har bevist i sætningen 1,6, er forskellen mellem f1 og f2 konstant. Dermed for alle x i intervallet a til b, har funktionen a til x minus f til x er lige med k. Og det der interval, det er det, vi så på den der figur sidste gang. Og her har vi bare udskiftet et f med a, da der er tale om arealfunktionen. Vi vil nu bevise, at a er lige med f til b minus f til a. Og derfor indsætter vi nu vores intervaller a til b på x's plads, så der kommer til at stå a til a minus f til a lige med k, altså konstant, og a til b minus f til b er lige med k, også konstant. Da vi kan se, at de begge to er konstante, hvad fuck er det, jeg skal sige? Kan vi sætte dem lige med hinanden? Ja, det er rigtigt. Så kan vi sætte dem lige med hinanden, som vi ser hernede. Men hernede er konstanterne også flyttet, fordi de ligesom går ud med hinanden, fordi de begge to er lige med dem. Så altså er vi kommet frem til indtil videre, at a til a minus f til a er lige med a til b minus f til b. Vi fortsætter nu med beviset af arealfunktionen. Og det her, det var det, vi stod tilbage med sidst. Altså a til a minus f til a lige med a til b minus f til b. Og nu vil vi reducere den her funktion, så den kommer til at lyde minus f til a lige med a til b minus f til b. Og det er fordi, at a til a, det går simpelthen, det fjerner vi, fordi at det ikke har noget areal, fordi de er med 0. Simpelthen. Yes. Og nu vil vi have a til b, den her, og på den anden side er lighedstegnet. Så det kommer til at hedde a til b lige med f til b minus f til a. Og nu har vi så bevist, at a til b, eller bare a, er lige med f til b minus f til a. Og det var det, som vi ville.